Emilia, kom lige herover. Men mor... Jo da. De er rigtig fine, mor. Men hvad med denne her? Jeg har fundet sådan en virkelig sej en. Den har sådan en mønster. Den har sådan noget militær. Ja, Emilia, det er jo drengetøj. Ja, du skal da have en kjole på, når Susanne og hendes datter kommer over. Vi legede simpelthen så godt sammen dengang, du var Lise. Ja, det gjorde vi sikkert. Okay. Det er også længe siden, I to har set hinanden. Ja. Kom. Jeg synes, denne her er god. Lad os gå op og betale den. Hvad laver du? Ikke. Hvad er du gang med? Sig mig, skal jeg være bekymret? Nej, mor, jeg har det fint. Fint? Det bekymrer mig da, når du står og laver sådan nogle mærkelige ting. Det skræmmer mig da, Emilie. Hvad er der galt med dig? Hallo? Hey Simon, vil du ikke lukke mig ind? Mor, hun er fucking nederen. Du bliver nødt til at tage dig sammen. Altså, Du bliver nødt til at tage hjem, og du bliver nødt til at sige fra. det kan jeg ikke. Altså, Jo, du kan. nej, jeg kan Jo. ikke. Hej, mor. Emilie? Nej. Ikke her. Vi ses senere. Hej. Du bliver altså nødt til at tage hjem. Altså, det kan jeg ikke.
Jo, det kan du godt. Sig mig, hvor i alverden har du været henne? Jeg har været Simon. Hos Simon? Ja. Nå. Skynd dig at komme ind. Gæsterne kommer om et kvarter. Jeg har lagt kjolen på sengen. Mor, det var fordi, at jeg tænkte på, om... Kunne jeg ikke få lov til Du skal ikke til at lave en scene nu, vel? Nej. Nej. Så. Et ridestævne. Fantastisk. Du må da være stolt, Susanne. Ja, du skulle have set hende ude. Hun gjorde det så godt. Hun tog hele dommerpanelet med storm. Virkelig godt. Kommer du lige med ud i køkkenet? Nej. Emilie har fået en sygdom, som gør, at hendes hår er begyndt at falde af. Har du fået kræft, Emilie? Kræft? Nej, bestemt ikke. Bare rolig, Susanne. Jamen, hvad er det så? Ja, hvad er det hedder, skat? Transseksuel. Er det en sygdom? Det er bare en forvirret fase. En forvirret teenager kan gå igennem. Susanne, prøv at forestille dig, at du har en kæmpe stor pik. Sådan en ordentlig sasa mellem benene. Ja, jeg forstår ingenting. Nej, det gør du nok ikke. Hvad for en sild kunne du tænke dig at starte med? Jeg tror, vi starter med den, ikke? Værsgo. Skål. Glædelig påske. Hvor skal jeg stille det her? Stil du det der, søde Lise. Din mor og dig, I virker virkelig som om, I har fundet lykken sammen som mor og datter. Det er sgu så meget sagt. Undskyld, hvad mener du? Det er bare skide irriterende, at min mor prøver at få alting til at se perfekt ud. Måske vil hun bare gerne have, at alle har det godt. Simon, er jeg en dårlig mor? Vi bliver nødt til at gå ud til de andre og så Jeg spurgte dig om noget.
Er jeg en dårlig mor? Ja. Det gik da meget godt. Jeg tænker på, hvor længe siden det er, vi har været sammen alle sammen. Emilie, hvad siger du til, at vi tager ud og rejser lidt? Kunne det ikke være rart? Du har været så forvirret det sidste stykke tid. Kunne I også få styr på alle de tanker, der foregår inde i dit hoved? Mor, hvad er det seriøst, du ikke forstår? Jeg er født i den forkerte krop. Det hjælper sgu da ikke noget med en eller anden lorteferie. Jeg forstår ikke det her, Emilie. Er det mig, du prøver på at straffe? Ved du hvad? Vi kan også bare droppe den ferie, vi kan. Men du har brug for hjælp. Du driver mig simpelthen til vandet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med det her. Hvad snakker du om, mand? Jeg driver dig til vandet. Det skulle da mig, der er ved at blive fucking sindssyg. Alle det her julefrokost, eller hvad fanden det er. Det er det sgu da ikke mig, for helvede. Det må jeg gerne ikke mere. Emilie, vi bliver nødt til at finde ud af det her sammen. Du skal lade mig være, seriøst. Jeg vil jo bare hjælpe dig, skat. Ja, men jeg er en dreng! Hvad laver du, mand? Syg hoved. Simon? Jeg vil gerne have, at du tager dit slips af. Mit slips? Tag dit slips af. There's a lot of memories I would like to erase from my skull. It was lurking at us for months. Its sharpened dents and claws. Escape this evil circus. They can see you but they only stare. Shiny eyes in dark corners. They are hopeless and they know. Calling for us, real innocent. Oh, it's adhesive wear. Calling for us, real innocent. Oh, it's adhesive.
from inside. Do you mind if I gather my thoughts? They are scattered.